Den her december bliver den værste nogensinde. Hvorfor er det lige mig, der har fået den her nederen nisse og fået afleveret klamme gaver, som om jeg ikke har nok at se til med en mor og en far, der begge to vil holde jul på hver deres måde, og helst med mig. Voksne er så besværlige. Gamle dage var det sådan på Island, at alle, der i løbet af efteråret havde hjulpet til med at lave garn og klæde af fårenes uld, ved juletid blev belønnet med nyt tøj. De, som ikke fik nyt tøj, var altså dem, der ikke havde givet at deltage i arbejdet. Derfor ved julekatten altid, hvem der har været dovne, og derfor er det en rigtig god idé at sætte et par nye strømper eller en kedelig undertrøje øverst på ønskesedlen. Måske det kan redde dit liv. Vera skal skrive en ønskeseddel i skolen, og er nu på vej hjem. Hvad er det, jeg har i lommen? Det er ønskesedlen, som nu er blevet til ønskekuglen. Den er varm, og den stikker. En ønskekugle, der varmer og stikker. Det er godt nok sært, men godt.